bedste ven, du ikke? Peter! Og nu føler du, du har skyld, men du har ikke nogen skyld. Du er for at bede mig om en tjeneste. Jeg siger ja. Ja, men først skal jeg lige fortælle dig, hvad det er. Det er fint, jeg siger. Jeg har brug for, at du hjælper mig med at fælde Tom. Han er lederen af rockergruppen Ulvene. Det er mit område nu. Jeg har brugt de sidste 2 år på at jagte ham. Du er en af os nu. Ja! Jeg står her for din skyld. Ja, fordi du slår min mand ihjel. Okay. Jeg har mistet en bror. Jeg vil blive hævnet. Jeg kunne have stoppet det. Det er ikke din skyld. Familie. Det handler ikke om, hvem du deler blod med. Men hvem du er villig til at bløde for.